det er et fantastisk sted. Der er altid glade mennesker, der er altid mennesker omkring en. Når man går hen til fællesskabet her, jamen så er der jo altid en masse andre kollegaer. Det er måske ikke lige ens egne kollegaer, men så er det kollegaer i huset, så man altid føler, at der er noget socialt og noget fællesskab. Det lever fuldt op til vores forventninger. Både det sociale, synes vi er rigtig fedt. Komme ud og snakke med en masse mennesker, men også det faglige. Telefonhuset her, de er jo dygtige til at opsætte de her events, hvor man ligesom kan få lov at netværke med de andre virksomheder, der er her. Det betyder jo, at man rigtig mærker fællesskabet der, og det er i og for sig noget, vi får sådan lidt free of charge. Vi har fået det, vi søgte efter. Vi søgte efter noget mere plads. Vi søgte efter noget til plads til at udvide. Der er jo alt herude, som man har brug for. Det kan jo alt det, man efterspørger, når man skal have et kontor. Så det betyder jo, at man bliver en del af noget større. Det fungerer, det der er omkring, både med lokalerne, vi selv har, men også de lokaler, vi har stillet til rådighed. Det er kompetente, søde, rare mennesker, der er herude. Står man på udkig efter noget lignende, så er det her absolut et sted, man skal henvende sig til og få en snak med telefonhuset om, hvad mulighederne er. Så vil jeg også sige, at prisen den er rimelig i orden. Det kan man godt sige.